Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen her til Metal Hovedstaden. Ja, i dag der har vi den fjerde konference i det initiativ, der er blevet taget, der hedder Kan det virkelig passe? Det er sådan, at vi startede med at beslutte tre forskellige konferencer. Der er en konference, der hedder Kommer der til at mangle arbejdskraft? Så har vi haft en konference, der er den offentlige sektor for stor. Og vi har haft en konference, der hedder Må man affinde sig med markedsfrie spil? Det var tre rigtig spændende konferencer, som de tillidsrepræsentanter og faglige, der har været med, har haft rigtig, rigtig stor gavn af. Derfor var det helt naturligt for os at beslutte, om ikke at vi havde nogle flere emner, vi godt kunne tænke os at sætte spørgsmålstegnet ved, om det virkelig kan passe. Og endelig i dag, det må man sige, også er rigtig aktuelt. Fordi kan det virkelig passe, at de arbejdsløse og ikke arbejdsløsheden er problemet? Det er det tema for i dag, og det ser jeg rigtig, rigtig meget frem til. Vi har fået sammensat et spændende program, som jeg håber også lever op til jeres forventninger.